Det ved jeg sgu heller ikke. Ved du hvad? Prøv at se, det passer fandme. Ja, det er rigtigt. Han har sindssygt mange muskler. Hvordan bruger du dem ikke? Okay, jeg tæller til 3. Vi kærester i 2, eller hvad? Gucci, Gucci, Gucci. Okay, jeg tager løben op. Jeg står lige her. Hold da op, hvad hedder du? Laura, hvor er du smart. Er det mor, der har sagt, du skal have det tøj der på? Hvad? Har du selv fundet på det? Du ligner en helt sammenplantning. Eddermame smart. Wow. Okay, det var den løven kom fra. Så er det så. Ved du hvad din hund den kan? Det er en cirkushund. Pip, ham, lille hund.